Hej og velkommen til en lille video, hvor jeg lige viser noget Photoshop CS2, hvordan man laver rysteeffekt, kalder jeg det i hvert fald. Okay, du starter med at trykke på duplikat layer. Okay, så har du det. Trykker du her, det er meget nemt, så det går meget hurtigt. Trykker du på piltasten til højre eller venstre, jeg tager højre, 1, 2, 3, sådan, og så tager du opacity eller opacity eller hvad det hedder. Så bare opacity, og så sætter du på det du gerne vil have, jeg tager bare lige 40. Smart, så har du sådan en rysteeffekt. Ja, og det kan du selvfølgelig også gøre til. Nu har vi den på midten til den anden side. Og 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja. Og du kan gøre det lige så meget du vil, så du kan tage den helt ud. Ja, du kan tage blokken helt ud, faktisk. Men næsten lige ud af billedet. Meget smart. Men det er jo ikke det, jeg skulle vise jer. Eller jo, det var det, jeg skulle vise jer, men jeg skulle ikke vise jer, hvordan man tog den helt ud. Men det får jeg heller ikke på. Måske gør I. Hvis vi skal lave sådan en eller anden spøgelsesaktivitet. Nå, okay. Det var bare lige det. Ja, hej.